det er prøve. Det er det samme. Er det ikke rapolie? Det er rapolie, ja. Raps. Rapolie. Hvad hedder du? Jeg hedder Lars. Og du er fra Klimakaravanen, ikke? Ja, det er korrekt. Hvad beskæftiger I jer med? Ja, når vi kommer ud med Klimakaravanen, så beskæftiger vi os med undervisning. Altså, vi fortæller jer noget om, hvad klimaforandringer er, og ikke mindst noget om, hvad kan man gøre for at bruge nogle metoder, der ikke er med til at udlede så meget CO2. Og hvad er det for nogle metoder, man kan bruge? Jamen, man kan for eksempel finde ud af, hvordan virker en vindmølle. Hvad kan man bruge i stedet for at putte dieselolie og benzin i sine biler? Hvad kan man så bruge i stedet for? Så kan man bruge biobenzin, eller man kan bruge, brint. Hvad synes du, der man kan gøre for, at børn lærer at bevare naturen og ikke udlede så meget CO2? Hvad for nogle metoder kan man bruge der? Jeg tror sådan set, at de fleste børn, de er interesserede i at bevare naturen og være på den måde, hensynsfuld over for naturen. Men det er jo svært at vide alting, så det kan være svært at vide præcis, hvad man skal gøre. Her, for eksempel, hvis man sidder og cykler herovre på en cykel og skal lave strøm, så finder man ud af, hvor meget strøm man rent faktisk bruger, bare man skal tænde en lampe derhjemme. Måske man så tænker lidt mere over, om det er nødvendigt at tænde alle lamperne på én gang hjemme i sit, der man bor. Hvad synes du, regeringen måske kunne gøre, eller EU, nogle af de større verdensorganisationer, der findes rundt om her, der egentlig har magten til at kunne gøre noget for at redde verden fra det her med CO2 og klimaforandringer og sådan? Ja, altså der er jo mange muligheder. Noget af det, de måske kan gøre, det er at lave nogle aftaler om, at vi sammen skal gøre noget. Men det har man jo prøvet. Ja, det er svært. Der prøvede man at lave nogle aftaler, som ligesom dækkede hele verden, men nu bliver der arbejdet på for eksempel at lave nogle aftaler inden for EU. Det er måske nemmere at blive enige inden for EU, end inden for hele verden. Så det kan godt være, at man skal prøve at lave nogle aftaler sådan lidt mere for mindre grupper. Man skal også lave nogle aftaler i den kommune, man bor i. Man skal måske lave nogle aftaler med den skole, man går på, om at man der skal prøve at reducere energiforbruget og dermed CO2. Så du mener faktisk, at det er noget, man kunne lave sådan i mindre grupper, og så kunne det blive mere udbredt, større og større senere hen? I stedet for at gøre det massivt på samme tid, som man har gjort til COP15 og de andre topmøder. Man kan sige, at det har i hvert fald ikke haft så stor virkning der, vel? Så måske skal man i hvert fald sætte på at gøre begge dele. Der er også noget, der er faktisk blevet lavet noget, der hedder Borgmesterpagten. Det er sådan et alternativ til den der helt store klimaaftale. Det er nogle borgmestre fra store byer, som er gået ind og sagt, jamen vi vil gerne, lad os lave en aftale sammen med nogle andre byer og nogle andre borgmestre, fordi vi synes, det er vigtigt, at vi vil gerne være med. Men det er jo på et mindre niveau end det der, ikke? Men du skal have mange tak for interviewet. Det var så lidt. Man kan skille vand ad. Ved I, hvad vand det består af? H2O. H2O, det er rigtigt. Det ved de store. De har også gået mange år i skolen. H2O. Når man skiller det ad, så får man H, det hedder også brint, og O, det er ilt for sig. Og det kan man faktisk bruge til at lave strøm ud af. Og nu er vi lidt mere tidsmæssigt. Nu gør vi det bare hurtigt. Nu kan I se, nu er der blevet en masse brint og en masse ilt hernede i de beholder. Kan du prøve at sætte... Den der bil, det der til? Ja. Så røde. Skal vi bare lade spille det? Så skal vi lige se.
Hvis vi nu havde lavet strøm ved hjælp af vindmøller, Video nummer 3. hvornår kan man få strøm fra vindmøller? Hvornår drejer de jo rundt derude af Hvidøre? Strøm fra vand. Når der kommer vind. Hvad skal man så gøre, hvis man gerne vil have strøm fra vindmøller, når det ikke blæser? Så kan man for eksempel gemme det. Man kan gemme det i nogle batterier, eller man kan gemme det i sådan noget brint her, så kan man bruge det til. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. Gør jeg?